Jamen, den oprindelige idé kommer jo fra Tom, og der kom han egentlig og pizzede tingene, hvor at han siger, skal vi ikke have et GOG-ur? Vi var fuldstændig med på den idé, at GOG der skal have sit eget ur. Der skulle skabes et produkt til de mange GOG-fans, og det skulle være udtryk af fællesskab og sammenhold, og det vil jeg gerne putte ned i et ur. GOG's vigtige værdier, det er jo sammenholdet, klubben, den kan rumme alle, fra store til små. Og gøre noget for hinanden, og gøre noget for klubben, og sammen med og omkring klubben. Jeg kunne mærke den her specielle GOG-stemning, den her ånd, der var. Og der tænkte jeg, kunne jeg lave et eller andet, så fansene kunne se, føle og mærke den her GOG-ånd. Tankerne omkring designen på GOG Breithorn-uret, det skulle være, at det er et ur for alle. Topkransen, som er gul og rød, har de ikoniske GOG-farver. På sekundviseren er der en håndbold, som drejer rundt, som skal indikere, at den er på vej i målet, hvor urskiven er designet som netmaskerne på et håndboldmål. Derudover så har det været rigtig vigtigt, at jeg fik noget af GOG-hymnen, som er noget af det, der betyder meget for mig. Selv efter at have hørt den mange gange, så bliver jeg stadig rørt og får kuldegysninger, når den bliver sunget. Så derfor er den lavet på bagkassen. Nå, men vi laver det her ur i en limited edition, som kun rammer 300 uger. Alle uger er nummereret på bagkassen med det pågældende nummer. Du kan allerede nu gå ind på GOG's webshop og forbestille uret, så er du sikret en af de 300 eksemplarer.